Ja, hvis du bare siger efter mig. Hvordan er det at være Danmarks bedste? Hvordan er det at være Danmarks bedste statsminister? Hvordan er det at være Danmarks bedste statsminister? Mange er virkelig vrede på Ekstra Bladet og BT for at stille for kritiske spørgsmål til Mette Frederiksen på pressemøder. Derfor tænker jeg lige tage ind og lære dem at stille de gode spørgsmål, som statsministeren rent faktisk gider at svare på. Henrik, hvad er det egentlig, du gerne vil opnå, når du stiller så kritiske spørgsmål til statsministeren? Det kunne da være meget rart med et svar. Ved du det? Ej, helt seriøst, hvad er det, du det gerne vil? Det synes jeg da kunne være forfriskende. Ja, det er godt. Det er godt. Den tror du ikke på? Ej. Hvis du skal stille spørgsmål, Brian, så skal du stille spørgsmål, som Mette Frederiksen gider at svare på. Eksempelvis. Hvordan laver hun sine boller i gej? Hvordan jeg laver det? Ja. Kalv og flæsk. Mm. Og så den helt traditionelle vej ned og koge i vandet. Men hvad med de kritiske spørgsmål? Jamen, hvad er behovet for det? Jeg forstår det ikke. Altså, elsker du dårlig stemning? Så vi har gør med en minksag, hvor regeringen... Prøv at høre, Henrik, der er ikke... Nogen danskere, der er optaget af men så meget desto vigtigere er det jo, at vi er nogen, der holder fast. Jeg ved godt, du rigtig, rigtig gerne vil være den store vagthund. Henrik, skal vi ikke øve os lidt i at stille nogle af de spørgsmål, som vi ved, vi får svar på? Prøv at sige efter mig. Statsministeren, hvad foretrækker du? Statsminister. Stryns eller tulip? Hvad foretrækker du? Tulip eller... Stryns. Stryns. Ja. Så kan du også spørge Mette Frederiksen, i din familie, er I til and eller... Flæskesteg. Ja. I din familie foretrækker I da and eller flæskesteg? Det er også lidt useriøst. Øvelsen her går ud på at stille spørgsmål, som Mette Frederiksen rent faktisk gider svare på. Ja. Ikke også? Så skal du stille de her spørgsmål, jeg har her. Hvordan er det at møde en dronning, når man selv er en dronning? Der sker altså noget der. Jeg kan også mærke, hvordan det hele bare sådan presset forsvinder. Ja. Det føles faktisk meget godt. Mette Frederiksen, er det svært at gøre så mange ting rigtigt? Hvad kan du bedst lide? Lovhjemmel eller hjemmestrik? Er det tilfældigt, at Socialdemokratiets logo er en rose, når du selv er en? Statsminister, hvor får man egentlig den bedste romkugle? Perfekt. Du skal bare blive bedre til at stille de spørgsmål, vi stiller i DR. Ja. Brian, hver gang du får abstinenser og trang til at stille et kritisk spørgsmål, hvad skal du så huske? At vi står midt i en pandemi. Og det er derfor ikke høre nogen steder hjemme at stille kritiske spørgsmål. Sådan. Det var da ikke så svært. Ja, så har Danmarks Radio fået 1 milliard mere til at lave lejestue for. I kan lige så godt følge med i, hvad pokker de bruger alle de mange penge til. Så gå ind på YouTube og tjek ud, hvad P3 Satire laver der.